Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Hvorfor er det lige pludselig blevet mit ansvar at lave vejrudsigter nu her på kanalen? Det tror jeg det heller ikke, det er. Hørte du ikke, hvad han sagde, Kåre? Jo, han sagde måske... Han sagde, måske står jeg klar med en vejrudsigt, fordi han selv fumlede i det og ikke fik tid til at sige den. Ja, fik han ikke sagt det, eller hvad? Nej. Nå. Jeg gjorde han da ikke. Jeg har taget mine solbriller med i dag. Det er da dejligt. Det er skønt. Ja. Jeg plejer altid at glemme mine solbriller, når solen skinner. Ja. Mine er lige gået i stykker. Det er rigtig ærgerligt. Har du sat dig på dem? Det er altid det, jeg skal enten så tætter jeg mig på dem, eller også taber jeg dem ned i toilettet. Og så tager jeg dem ikke på igen. Nå. Det gør jeg altså ikke. Så køber jeg nogle nye. Jeg er klar. Det er godt. Jamen, så er vi på om klar, parat, skarp. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Anders Fogh bekræfter i dag, kan vi godt sige aldrig mere 9. april. Danmark behøver ikke længere skamme sig over samarbejdspolitikken med tyskerne under besættelsen. Det kommer nemlig ifølge tidligere statsminister og NATO-generalsekretær, nuværende ambassadør for Luxembourg, finden Anders Fogh Rasmussen, ikke til at gentage sig. Og det skyldes Danmarks i dag meget mere aktive udenrigspolitik, siger han. Siden dengang har Danmark som ofte stillet op, når blandt andet NATO er kaldt. Det betyder, at Danmark i dag står som et af de lande, der er mest aktiv, når det gælder indsatsen for frihed og fred i verden, siger Anders Fogh til Berlingske Tidende og henviser til den nye samarbejdspolitik med USA, hvor Danmark siden den anden golfkrig har fundet en ny imperialistisk herre. Den 9. april lod vi os jo bare besætte af tyskerne. Siden dengang har vi lært at besætte andre lande med våben. Vi er blevet mere proaktive, og det viser sig jo, at danskerne, at hvis vi bare danskere bare får at vide, i hvilken retning vi skal pege geværløbet, så kan vi sagtens selv trykke på aftrækkeren med eller uden FN-mandat. Det kan vi være stolte af, afslutter han til den korte radioavis. Facebook gør dig deprimeret. Skal du altid lige ind og tjekke, hvad dine venner laver af spændende ting, og synes du, at dit eget liv er langt fra så begivenhedsrigt som deres, ja, så skulle du måske overveje at tage en pause fra Facebook. En gruppe amerikanske forskere har nemlig fundet ud af, at vores selvforståelse kan tage alvorlig skade, hvis vi for ofte spejler os i vores venners opdateringer på de sociale medier. Og det kan dermed føre til depression, hvis vi følger for meget med i vennernes færden. En ny undersøgelse viser også, at de fleste mennesker slet ikke bliver deprimeret nok over, at Facebook giver dine oplysninger til NSA i et omfang, der får Stasis arkiver til at ligne en venindebog fra folkeskolen. Hanne Olsen, der følger meget med i sin venners liv på Facebook, er kun deprimeret over, at der ikke er mere med sjove katte. Hvis der kunne komme noget mere med det, så må de skulle tage, hvad de kan bruge, siger hun, den katteglade Facebook-bruger til den korte radioavis. Og så til vejret her den 9. april. En ny vind blæser ind over os fra syd i dag. Den medbringer en lysende sol og temperaturer op imellem 10 og 15 grader. Det nye vejr fra syd vil dominere landet helt hen til weekenden, hvor flødeskumsfronten igen rejser sig, og vi får det gamle, kedelige, grå og regnfulde vejr, som vi kender så godt tilbage. Vi på den korte radioavis byder det nye vejr fra syd velkommen, og vi prøver at få det bedste ud af det, så længe det var, med masser af solskinstimer og svalende bømske pilsner i skyggen. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Sådan, Kirsten, så er vi ude igen. Rigtig godt, du lige nåede vejrudsigten. Jeg fik den lige med. Ja. Det synes jeg, jeg hører børste på sådan en dag med masser af solskin, hvor er det vidunderligt. Det er dejligt, du er i godt humør. Når solen rammer mit ansigt, ja, så kan jeg ikke lade være at smile. Jeg må sige, jeg har lidt... Det er en glædens dag i dag. Ja, jeg har lidt sværere til smil i dag. Du ligner en hængkat. Jamen, det er den her sygdom, den trækker simpelthen ud i... Så tag dog nogle piller, din idiot. Det har jeg sagt fra begyndelsen. Ja. Tag nu, jeg har nogle parallelimporterede Alka-Seltzer fra USA, som jeg tager. Vil du have nogen? Nej, de er ulovlige i Danmark. Ja, det er de, men det er, fordi de virker. Ja, nej, der kan man jo ikke, der kan man jo ikke købe medicin mere. Du kan ikke få noget medicin. Nej, altså min jeg skulle ned og købe smertestillende piller her på et dansk apotek for første gang i mange år. Ja. Så siger hun, hvor mange skal du have? Så siger jeg, ja, vi skal have sådan et glas med 200. Så siger hun, det kan du ikke få. Så siger jeg, hvad siger du til mig? Så siger hun, du kan få 20 piller.
Ja. Jamen, dem har jeg da spist i løbet af 0,5, så sagde hun, jamen, det er for, at du ikke skal kunne begå selvmord, sagde jeg. Tror du virkelig, at hvis jeg var så deprimeret, at jeg gerne ville tage mit eget liv, at jeg så ikke kunne finde ud af at gå fra det ene apotek til det andet og købe piller nok? Helt ærligt, nej, nu må de stoppe. Hvor mange skal der til for at slå mig ihjel? Hvad sagde du så? Jamen, de ved jo ikke en skid, dem der står derinde. Nej. I gamle dage var det jo farmaceuter. I dag er det jo bare butiksuddannet, der står og gør sig kloge på, hvordan man skal tage den ene eller den anden pille. Jeg har engang fået at vide, at jeg skulle tage en stikpille med et stort glas vand. Så sagde jeg, nej, nu må du altså lige styre dig lidt, unge dame. Det er et stikpille, det her. Ja. Ja, min kone er jo læge. Hun har bare sagt, at jeg skulle tage 2 panodiler, så... Ja, det kan du bilde mig ind. Det er jo det, man får at vide. Det er jo det, man får at vide nu om dagen. Altså, det er jo kun tid. Der læger den slags sygdomme. Søren Pind var der lige ved at krasse af en patent hjerteklap. Ja. Fordi han fik at vide, at han skulle tage to panodiler og gå hjem og lægge sig. Nej, ved du hvad? Men det er så det næste, der holdt mig lidt vågen i nat. Jeg har faktisk ikke rigtig sovet. Og det var lægevagten, dengang det. Nej, før det var 18-13. Ja, men det var fordi, du fortalte om den der mærkelige Søren Pind-drøm i går, du havde. Ja. Og jeg havde rumsteret i mit hoved hele natten. Jeg synes, altså, du skal fortælle den drøm, hvor jeg finder ud af, at jeg har en erotisk tilknytning til Søren Pind? Ja. Altså, det du fortalte, det var, at du, i drømmen, der tager Søren Pind sit glasøje ud. Altså, hvis du skal genfortælle den, så må du genfortælle den korrekt. Jeg står foran Søren Pind. Han er nøgen. Han står som idealet af en mand. Der står han foran mig. Ja. Han siger ikke noget, fører hånden op, tager øjet ud. Ja. Og jeg beskuer ind i hans hoved. Og der... Men hvor har han øjet henne? Ja, i hånden. Men, altså glasøjet. Altså han tager det syge øje. Ja. Men holder han det sådan oppe ved hovedet, eller har han det nede langs siden, eller hvor er det? Nej, han står foran mig. Han tager øjet ud, så står han foran mig med armene frem. Altså indbydende. Armene frem, så øjet ligger i hånden? Ja. Og så kigger han. Men... Kan du fornemme, at man rækker dig øjet, eller hvad? Nej, ja, det har ikke noget med øjet at gøre. Det, han siger, beskue det i min sjæl. Hvordan kan du bare afskrive, at det ikke har noget med øjet at gøre? Hvad mener du, det ikke har noget med øjet at gøre? Det har noget at gøre med øjet. Det har noget at gøre med det, der var bag ved øjet. Men måske har det alt at gøre med det øje. Jeg kan ikke få det til at hænge sammen. Jeg, det har jo kørt rundt i mit hoved i nat. Han rækker dig måske et øje. Nej, han står som Kristus. Med armene frem. Med tilfældigvis et glasøje. Jamen, som han har taget ud. Det, altså, fokus er på... Men bare fordi han tager det ud af øjet, så behøver det vel ikke være irrelevant? Nej, fordi det er det, jeg ser inde bag hans øje, som er det, som vækker ilden i mig. Jamen, så fortæl mig, hvad ser du inde i det øje? Det er en privat sag, hvad jeg ser inde i Søren Pinds hoved. Men det synes jeg, det er simpelthen mærkeligt, at du åbner op. Hvorfor går det der så meget på? Jeg har ligget søvnløs, siger jeg jo. Mener du det? Ja, du ligger søvnløs det. For at tyde mine drømme. Helt ærlig, Rasmus. Hvad med at drømme nogen selv? Nej, men jamen, det gør jeg da også. Men jeg mener, du er jo et stort mysterium. Du har oplevet en hel del. Der er nogle ting, man tydeligvis ikke må tale om. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor du... Da jeg masserede dig engang, der brød du grædende sammen. Nej, jeg gjorde ikke. Det var allergihøjsæsonen. Birken var lige sprunget ud. Ja, så siger vi det, Kirsten. Men... jeg tror, det vil være rigtig godt for dig, lige at fortælle det mig. Det var dog utroligt med dig og din New Age hippie-pjat, der kommer her og prøver at tyde det ind og andet. New Age? Ja, jeg siger jo bare, hvad jeg så. Og det havde stor indflydelse på mig. Det rager ikke dig, hvad jeg så. Please. Please? Ja. Please, fortæl mig, hvad du så. Er det din måde at trygle på? At sige please? Ja, hvordan skulle jeg ellers... Ja, skal jeg komme med et bud på, hvordan du kunne udtrykke dig ellers? Ja. Jeg er desperat, Kirsten Birgit. Jeg kan ikke sove om natten. Jeg er ængstelig efter at få at vide, hvad det er, du så derinde. Det er en fundamental nødvendighed for mig. Det er det. Please. Det var da utroligt. Please. Nej, men du har lige... Siger du nej, det? Nej, nej. Siger du, bruger du det ord ude i offentligheden? Please. Ja, yeah, please vil fortæl du, mig. Vil du have en plastikpose med til din indkøb? Ja, yep, please. Nej. Nej, det siger jeg ikke. Så siger jeg ja tak. Nå. Men jeg kan jo ikke sige, Kirsten, ja tak. Vil du ikke nok være sød? Kirsten, vil du ikke nok være sød og fortælle mig den drøm? Det er en desperat tvingende... Jeg så min egen undergang. Du så din egen undergang? Jeg så min egen undergang inde i Søren Pinds hoved. Var du i Grosny igen, eller hvorhenne? Nej, jeg så altså min dødsdag, ikke? Jeg så, hvordan jeg ville komme herfra.
Hvordan? Jamen, fortæl det, Kirsten. Jeg så, at jeg døde i ballongyngerne i Tivoli. I ballongyngerne? I åbningstiden, eller? Ja, i åbningstiden. Tror du, jeg sniger mig ind som olding ind i Tivoli for at tage en tur i ballongyngerne? Nej, jeg var i åbningstiden. Jeg havde været nede og få en frokost, og så går jeg op i ballongyngerne. Mm. Og det sidste, jeg ser... Er det Halloween, eller... Altså, Rasmus, nu stop. Det er en ganske almindelig dag i Tivoli, der er glæde, og det mundt og køkken er lukket. Det er det sidste, jeg ser. Jeg ser toppen af det mundt og køkken. Aha. Og så siger jeg, hvor er det dog grimt teater her på det køkken? Og så... Så ånder jeg ud. Og så kører jeg rundt et par gange. Mm-hmm. Man får jo mere end en tur. Mm-hmm. Og så finder de mig, der og stopper. De tror jeg faktisk så. Og så slutter det. Og det ser du oppefra? Det ser jeg oppefra. Ser mig selv som ud af kroppen, simpelthen. Er der nogen angst forbundet med overhovedet det? Overhovedet ikke. Jeg har aldrig været bange for at dø. Aldrig. Det kan bare komme an. Hvorfor er du så bange for at fortælle om drømmen? Fordi jeg synes, det er privat, og det ikke rager dig. Nå, men så tak for det. Det var så lidt. Nej, jeg har aldrig været bange for at dø, og derfor jeg vil gå hjem i aften og sætte lys i vinduet. Men hvad betyder det? Hvad betyder det? Det betyder ikke noget som helst. Det betyder, at jeg i Søren Pind så en primal frygt. Og det, man drages jo, altså frygt og passion, det er jo to sider samme sag. Så jeg drages til den her person. Det er som om han gav mig nøglen. Eller... Men det er dødskysset. Han giver dig dødskysset. Han kyssede mig da ikke. Nej. Altså, hvis du gerne vil lege Carl Jung, så synes jeg, du skal gøre det på din egen tid. Altså, alt det her, det bliver altså lidt travligt. Ærligt talt. Men er du ikke interesseret i at... Jamen, jeg ved jo godt, hvad det betyder. Jeg behøver ikke at betale en eller anden 1.500 kroner for at tøde mine drømme. Mm. Nej. Sådan er det. Hvad hvis jeg har betalt? Hvorfor har du ikke dine egne drømme? Det har jeg da. Jeg har da bare aldrig haft en så mærkelig drøm. Hvad så, du drømmer, at du laver dine skattepapirer, eller hvad? Og du sidder og sørger for, rubrik 56 skal jeg huske at skrive mit fradrag for fagforeningen ind. Nej, det gør jeg ikke, men jeg er ganske almindelig drømme, tror jeg, med altså sådan med at være lukket inde i et lille rum, man ikke kan komme ud, og man desperat forsøger at banke sig ud, eller ens tænder ryger ud, eller man ikke kan køre en bil, for eksempel, ikke? Og utilstrækkelighedsdrømme, dem drømmer du meget. Jeg har kun succesdrømme. Utilstrækkelighed, det hedder en utilstrækkelighedsdrøm. Det er sådan nogle drømme, hvor ens underbevidsthed bearbejder ens egen utilstrækkelighed. Går du meget rundt med sådan nogle tanker? Det gør alle folk. Alle folk går rundt med sådan nogle... Det er sådan nogle drømme, folk har. Men jeg kan komme ud, jeg drømmer altid, jeg flyver rundt eller svømmer i et hav af diamanter. Altså, alt sådan nogle dejlige ting. Så tager jeg mig en god flyvetur hen over København. Jeg kan jo lose a dream. Det kan jeg. Du kan lose it. Det kan jeg. Jeg kan have min bevidsthed med mig i drømmen. Jeg kan bestyre mine drømmer, som jeg vil. Aha. Jeg har reddet på elefanter i Himalaya. Jeg har alle mulige fantastiske ting, har jeg gjort i mine drømme. Jeg er fri som fuglen, når jeg sover. Er der elefanter i Himalaya? Det er en drøm. Det var da utroligt med dig og din realisme. Du prøver at tiltvinge ned over drømmen. Nej. Men så du har ikke sådan nogen med at løbe rundt i en labyrint og hele tiden finde lukkede veje den slags? Nej. Okay. Jeg kan aldrig min søvn. Jeg kan aldrig drømmene. I drømmenes verden, der er jeg fri. Mm. Ligesom jeg er i livet. Okay. Sætter du lys i vinduet i aften? Ja. Gør du det? Er du en af de få, der gør det ligesom mig? Ja, det havde jeg da tænkt mig. Nå? No. Altså, det gør alle jo. Nej, alle gør det den 4. maj. Jeg sætter det den 9. april for at give... Den her, Langemanden. Ja, man sætter da til minde om de soldater, der faldt. Nej, man sætter det, fordi altså, mørklægningstiden var over. Hallo, bum, frihed, lyset, håbet, ikke? Ja. Det er den 4. maj. Altså 9. april er besættelsesdagen, hallo. Ja, men det er der, man lige sætter et... Nej, det er den 4. maj. Tror du, folk ved det? Ja. Jamen, jeg skulle altså til at sætte lys. Nej, jeg giver den her, bum. Ja, en fuckfinger. Til hvad? Ja, til hvad? Til besættelserne. Alle de fiktive besættelser, vi alle sammen har. Det er derfor, du går rundt og løber rundt i en labyrint, hvor du ikke kan finde døren ud, og jeg flyver rundt i min drøm. Fri som fuglen. Vi har en nyhedsudsendelse lige om... Ja, klar. Du har noget med dronningen, kan jeg se.
Ja, hun har jo, ja, hun er jo ikke rigtig fyldt 75 år endnu. Det er først i næste uge, men man har alligevel fejret det. Ja, undskyld mig lige, jeg skal simpelthen lige puste næse. Kan du lige gå ud og puste den næse, så kører jeg ned, Susanne? Jo. Ej. Nej. Ja, nej. Undskyld, Kirsten. Det kan jeg da ikke holde ud at se på. Hvad er det for en farve, du kommer ud af dig, knægt? Åh, puha! Nej, det er sgu for ulækkert. Ja. Er din hustru ikke læge? Helt ærligt. Jo, men du kan ikke have noget. Har du pusset næse foran hende? Hvad? Du skal have renset ud i det system, der kommer. Ja. Det kan jeg godt sige dig. Puha! Skal vi komme i gang, eller hvad? Og en stank! En stank? Hvad? Det stinker jo! Ej, prøv lige at slappe af. Nu er vi altså på om 10 sekunder. Puha, for en stinkesnot. Nej, jeg mener det. Ved du da. Vi er på nu. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Aldrig mere den 20. marts 2003. Efter at Anders Fogh har pensioneret det danske selvbilledes flaggelandsætning nummer 1, aldrig mere 9. april, har danskerne brug for en ny, mener en gruppe af grundlovselskende pacifister. Deres forslag til en ny mindesætning, der skal minde danskerne om en stor dansk skamplet, er aldrig mere 20. april 2003. Sætningen henviser til Danmarks rolle som besættelsesmagt i Mellemøsten, hvor man grundlovsstridigt gik i krig uden FN-mandat, siger en fredselskende hippie fra gruppen. Det forslag, synes Anders Fogh Rasmussen, der var statsminister på daværende tidspunkt, er noget værre juks. Vi skal passe på med de her fundamentalister, der læser grundloven bogstaveligt. Det er disse radikaliserede individer, vi hele tiden har kæmpet imod. Grundloven skal ses som en lignelse, en moralsk guideline, man skal tilstræbe at følge, medmindre det selvfølgelig direkte er hæmmende fra i karrieren, afslutter han til den korte radioavis. Venstres Troels Lund Poulsen er enig. Det er jo så længe siden nu, skulle vi ikke hellere prøve at se fremad og glæde os over Danmarks aktive udenrigspolitik, siger han til den korte radioavis. Unge orker ikke lige at styre deres økonomi. Det er uoverskueligt kedeligt, og de unge gider ikke at bruge tid på deres private økonomi. En ny undersøgelse viser nu, at i 24 af landets 98 kommuner er hver tiende ung registreret som dårligt betalt. Alt for mange unge interesserer sig dybest set ikke for økonomi, og langt de fleste bruger meget lidt tid på det. Det virker mærkeligt, at de unge opfører sig ligesom deres forældre, når det kommer til privatøkonomi, men hvad skal jeg dog gøre ved det, udtaler uddannelsesminister Sofie Carsten Nielsen, der i øjeblikket har travlt med at indføre muligheden for flere studiepauser til de unge. Flere bekymrede forældre har ellers flere gange bønfaldt skiftende uddannelsesminister om at indføre faget privatøkonomi i folkeskolen. Det er dog ikke bare lige sådan at indføre, når samfundet har så godt af, at vi står i evig gæld til bankerne, udtaler professor i økonomi Thorsten Hallengren til den korte radioavis. Dronningen fyldte næsten 75 år i går. Selvom det første af næste uge, hendes majestæt, dronning Margrethe den anden af Danmark, fylder 75 år, ja, så valgte man alligevel på TV2 i går at tage forskud på den store dag med endnu et hyldestshow for de kongelige. Det er en fast tradition, at de kongelige bliver hyldet i stort anlagte tv-shows med jævne mellemrum, og at kendte mennesker bukker og skraber til dem fra scenekanten. Dronning Margrethe udtaler selv til TV2, at hun elsker at feste, fordi danskerne er så gode til det. På en afslappet, men festlig måde, hvor man dog for alt i verden ikke må sige du til hende, eller et fyldt askebær, eller have et fyldt askebær stående. Jeg kan godt lide fest. Det kunne min far også i høj grad udtale den højstemte dronning til TV2. Den korte radioavises reporter var med til fødselsdagsfesten i Aarhus, hvor det lykkedes at få en kort kommentar fra dronningens søn, kronprins Frederik. Det er klart, at man bliver eller er, og i den grad, som man må sige, at dronningen, min mor eller hendes majestæt, kan man sige om en person, som på karakteristisk, som hun må sige sig være på godt og ondt, men naturligvis mest på mest og udelukkende mest på godt. Det er klart, selvom opvæksten til tider var hård, meget hård, men kærlig og udfordrende, men også en så privilegeret barndom, som vi har haft. Det er også det indtryk, som kronprinsessen altid har haft og har kunnet se og mærke, men også føler. Den kærlighed, som har været til stede både i hele landet, også i familien, i vores, men også i særdeleshed i de danske hjerter og familier, i kroppe og sind så mange år, som 75 år jo i den grad må sige sig være. Den tid er gået, som den går. Tiden går, og hvad kan man sige? Klokken slår, det er vel den banale, eller hvad kan man sige, tanke eller analyse, om man vil. Selvfølgelig underforstået. Jeg tror ikke, der kan være tvivl om, med den glæde, der er forbundet med det.
Ja, det tror jeg er noget af det største, man kan opleve, både som kronprins og søn, men også som menneske og som ægtemand og far. Tillykke! Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm. Er det noget, du har oplevet i en drøm, den her udtalelse? Nej. Men jeg ved godt, den skal... Sissel, jeg har ikke nogen kuglepind. Jeg skal have en kuglepind. Du kan få den her. Værsgo. Fordi nu skal der se at laves de store streger med det her. Altså, jeg ville have kortet den ned. Jeg havde simpelthen ikke tid til det. Det var umuligt at forstå den her gang. Altså, det er jo noget med den her barndom. Han sagde jo det engang. Han sagde... Kan du huske det, hvad sagde han? Han sagde... Men det med Grønland... Man siger, at den, man tugter, elsker man. Papa, vi tvivlede aldrig på din kærlighed. Sådan sagde han. Ah, han sagde, kom, lad os gå gennem livet, du og det, jeg. Nej, det er Lars Hågeri, der har sagt det. Jo, men det citerede han jo. Jamen, det er jo noget, han har sagt. Men han har heller ikke sagt, den, man tugter, elsker man. Nej, men det var jo i, en reference til prins Henriks tæsk. Ja. Altså til, jeg kan ikke engang huske, hvad det var. Hans 60-års fødselsdag eller sådan et eller andet. Ja. 60 år. Ja, prins Henriks. Ja. Ja. Sagde han, kronprinsen. Er det ikke flens? Det er mange år siden. Nå, ja, ja. Okay. Han sagde, den man elsker, tugter man, papa, vi stolede aldrig på din kærlighed. Ja. Ho. Ja. De har fået en masse tisk. Nå, men hvorom alting er, vi skal have gjort det her, forstår det. Ja. Bum, bum, bum. Vi har haft det godt med mor. Tillykke med fødselsdagen, mor. Blev du nogensinde slået af Jens Birgit egentlig? En enkelt gang. Men det var også fordi, at jeg havde stillet greben det forkerte sted. Greben? Ja, vi stak op, og så havde jeg kommet til at få lægge greb. Simpelthen. Det skal man ikke gøre i høsttider. Så slog han dig? Sådan en på skrinet, kan jeg godt fortælle dig. Men det var kun en enkelt gang. Han knyttede bæltet om hånden. Nej. Jo. Så han kom herover, Kirsten Birgit. Jeg vil ikke sætte dig, som du kan lige så godt lære. Og jeg har aldrig sat en greb forkert siden. Men han har heller ikke slået siden. Nej, så han vidste godt, det var for meget. Jeg har aldrig været så ulydig, som jeg var i det øjeblik. Jeg vidste jo godt, at det var vores liv og levned, der stod på spil, hvis vi ikke fik hyet. Hvis vi ikke fik hyet i laden. Hvor skal hesten så leve af, så dør hesten. Så dør vores levebrød. Sådan er det. Og det er det mest ulydige, du har opført dig. Ja. Du har sat en greb forkert. Jeg havde forlagt en greb. Okay. Nå, citatet her, hvad siger du? Tillykke med fødselsdagen, mor. Hvad? Kan vi ikke bare sige, at han har sagt det, for satan er jo umuligt at forstå, hvad den knægt siger. Jeg ønsker dronningen tillykke med fødselsdagen. Bum, sådan. Jo, han siger tillykke jo, kan man sige. Jeg ønsker. Men der er jo også noget med kronprinsessen, ikke? Det siger han jo også. Ja, lad os holde hende ud af det her, det fortjener hun ikke. Dronningen tillykke med fødselsdagen. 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 Tillykke, mor. Den er god lige for det person. Han siger aldrig mor. Det tillykke. Ej, det siger det, han altså ikke. Det gør han nu. Tillykke, mor. Ja. Kører vi breaking? Lad os gøre det. Breaking news fra den korte radioavis. Her er Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm med sidste nyt. I anledning af festivitasen omkring dronningens 75. års fødselsdag den 16. april, bringer den korte radioavis nu en opdateret udtalelse fra kronprins Frederik. Kronprins Frederik siger til den korte radioavis, jeg ønsker dronningen tillykke med fødselsdagen. Tillykke, mor. Den korte radioavis bringer også en lykkeønskning til Amalienborg herfra. Og var det jo dejligt at se, at Simon Emil har taget sin far med. Hvad for noget?
Hvor var det dejligt at se, at Simon Emil Amitsbøl havde taget sin far med. Jeg synes altid, at forældrene nu om dagen, de bliver skubbet sådan i baggrunden, og de unge synes, at min generation er pinlig. Men det er jo dejligt at se, at han tager sin far med ind og siger, far, nu skal du se, nu kom, nu inviterer jeg dig med til fest hos dronningen. Skønt. Det har han da ikke gjort. Han havde da sin far med. Hvad snakker du om? Han har ikke haft sin far med. Den mand, han mødte op med. Den store og stærke Karl der. Det er da ikke det er hans... Simon Emils far, det nej, må det da være. Det er det da ikke. Det er, hvad han hedder, Henning? Ja, Henning Olsen, ja. Det er hans mand. I gift. Ej, nej. Det er det altså ikke. Jo, du ved godt, at Simon Emil er homoseksuel. Ja, han er bøsse. Ja. Ja, det ved jeg godt, men det er ikke hans ven, det der. Det er hans far. Nej, det er det ikke. Der står ved billedet med far. Hvis det var hans... Hvis det var hans kæreste, så ville der jo stå Simon Emil med sin gode ven, Henning. Jamen, jeg kan godt se, der står... Det er jo en fejl. Der står faktisk med sin far. Det er en fejl, men det er hans mand. Du prøver at google Simon Emil Amitsbøl plus mand, så dukker der en masse billeder op, hvor han har godt fat i Simon Emil. Kan du se? Der er sådan et, hvor Simon... Gud! Ja. Nej! Så der står en far jo ikke med sin søn, vel? Det var da et jerngreb, han har på ham. Han har besidder, ikke? Jeg tror, simpelthen... de er meget lykkelige. Men på den anden side kunne en far jo godt stå sådan med sin dreng. Det er min søn. Ja, det ved jeg ikke. Det vil jeg nok synes. Han er stolt af ham. Ja, det er han. Nu har vi fået gæster. Kirsten. Ja, jeg så godt, at Shinshin kom ind. Skal vi nu ikke lige prøve? Først lige byde velkommen til Sing Sing. Hej, Sing Sing. Hej. Du har ikke særlig med i dag? Nej, jeg tror ikke, det er så en god idé i dag. Nej. Nu holder hun ham fra Kirsten? Mig. Nå, jeg troede ikke, du ville se ham ellers. Hvad er det, du har? Jeg så det her, så tænker jeg på dig. En lille kylling. Til mor? Er det en kylling? En kylling? Nej. Det kalder man små snaps i Danmark. Nå. Okay. Så kom du til at tænke på mig? Ja. Jeg så også noget og kom til at tænke på dig, Shinshin. Det er nudler. Værsgo. Nej, japanske nudler. Tak. Værsgo. De kalder det for ramen. Nissen. Jamen, tak. Det skulle være ret usundt. Eller... Sammenlignet med hvad? Dunkin' Donuts? Nej, ikke noget. Så lad os begrave stridsøksen. Hylsen. Så lad os sige, det var det. Tak skal du have for. Tak for kyllingen. Og tak for nudler. Det synes jeg er dejligt at se, at I begge to har fået lidt... At I har fået det godt med hinanden igen. Mm. Det er da også ret. Det er godt. Det føles godt. Jeg er også i godt humør i dag. Lad os komme videre. Jeg synes, du skal tage din snaps, Kirsten. Skal jeg gøre det? Ja, simpelthen. Den har du fortjent. Og du må koge noget vand bagefter. Ting. Og så... Ah, den er god. Ui. Uff. Er den god varmer. Den varmer mig. Det er godt. Det bider i mit tandkød. Dejligt, Kirsten. Dejligt at have dig tilbage. Ah, spiritus. Slikker jeg det rundt. Ja. Slikker det rundt på mine tænder. Sing Sing. Mm. Hvad har du til os? Jeg har talt med Thule. Thulebasen? Nej, Thule. Thulesen Dahl. Og du mener Christian Thulesen Dahl? Ja, Thule. Han hedder altså Thulesen Dahl. Thule er en base, vi har haft oppe i Grønland, hvor vi lod nogle grønlænder samle noget plutonium op. Nå, men også i presselogen kalder ham Thule. Thule? Thule, ja. Thule, ja. Thule, ja. Okay. Ja. Thule, ikke Thule. Thule er en base i Grønland. Ej, der bliver jeg altså nødt til lige at rette dig. Thule. Men det er kun for at... Thule. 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 Ja, Christian, okay. Dansk kælenavn. Thule. Hvad, du har lavet et interview med ham? Mhm. Hvad handler det om? Jamen, altså, DF er jo altid meget tilgængelig, så jeg forsøgte ligesom at finde ham til... Ja. Det er rigtigt. Jeg vil gerne finde ud af, hvorfor. Ja.
Jeg vil gerne finde ud af, jamen, hvorfor er DF altid tilgængelig, og Socialdemokraterne aldrig er? Tilgængelig for hvem, tænker du på? Journalister. Det er rigtigt, hvad Jensen siger. Hvis du skal have fat i nogen fra DF, de tager altid telefonen. Om det så er juleaftensdag, så tager de telefonen. Skulle de være mere tilgængelige? Er du sindssyg, det der sådan, de er kommet frem? Det er godt set, Jensen. Det er godt set. Ja. Det kan du lære noget af, Jensen. Ja. Hvorfor tror du, at de kommer så meget i medierne? Det er fordi, hver eneste gang, der sidder en eller anden journalist, som ikke gider at lave sit arbejde ordentligt, siger, at vi ringer til nogen fra DF, de tager altid telefonen. Det er rigtigt, sådan foregår det. Det har man vidst lige siden dengang, det startede. Det er en Audi, der er overtaget fra Fremskridspartiet. Nå, hvad sagde han? Skal vi lige høre det? Christian, jeg tænker på, altså nu er jeg forholdsvis ny journalist, og hver gang jeg ringer til DF, så tager jeg jo telefonen og ringer tilbage med det samme. Er det noget, I har talt om internt? Altså grundlæggende, så er det jo altid godt at vende tilbage, når nogen henvender sig. Og jeg skal jo blankt erkende, at i en travl hverdag, så kan det være svært at nå det hele. Og han er ydmyg. Så er det... Så taler vi selvfølgelig om, at det er vigtigt, at der er en returmelding, når der er nogen, der henvender sig til os. Så det prøver vi da. Hmm. Er det sådan en intern politik, at man skal være tilgængelig? Altså tilgængelig. Man kan jo ikke være tilgængelig altid 100%, og hvis man sidder til møder, er det også uhøfligt at gå ud og tage telefonen. Men det at vende tilbage, eller nogen vender tilbage, og folk får en besked, når de henvender sig, og man på den måde er tilgængelig, det synes jeg bestemt er rigtig godt. Han vil ikke helt ud med det, hva'? Han vil ikke helt ud med det. Nej, han vil ikke indrømme, at han ikke sådan har work-life balance for sine medarbejdere. Så han vil ikke indrømme, at han er sådan en rigtig kinesisk leder i virkeligheden. Hvad kalder du det? Hvad? Ja, det er det der, som alle snakker om, work-life balance. Work-life balance. At man ikke må blande arbejdslivet med privatlivet. At man ikke må... Man må egentlig ikke tage telefonen efter klokken 6 og sådan noget. Det kører jeg også efter. Ja, det gør du i allerhøjeste grad. Det kunne jeg godt forestille mig. Det er fuldstændig umuligt. Om så Danmark var blevet angrebet en gang til, så ville jeg kunne få den knægt til at skrive en historie om det, hvis klokken var blevet 5:05. Ja, så. Jeg vil jo sidde derhjemme med min skrivemaskine. Ja. Men det er godt set, Sinsen. Tak. Det er nemlig helt rigtigt. Du tror ikke på det. Nej, men jeg ved ikke, det vil måske ikke være den største historie. Det har der noget at gøre med, hvordan man fører valgkamp, kammerat. Det lyder bare som sådan en hyldest artikel til... Det er en kausalitetsartikel. Det handler om, hvorfor får Dansk Folkeparti så meget omtale, fordi de altid er tilgængelige. Ja. Du kan lave en blindtest på det. Jeg er ligeglad. Du kan lave en stikprøvekontrol, hvis du vil. Så jeg skal ringe til... Ja, du kan da prøve at ringe til 5 DF'er og 5 Socialdemokrater og se, hvem der tager telefonen. Hvor mange, hvem der scorer bedst lært en straffesparkskonkurrence, om du vil. Det vil jeg gerne lige tage det op på. Skal vi ikke lige tage en nyhedsudsendelse? Ja, tak. Jeg er klar. Så er den varme op. Klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hasholm. Par idømt 60 dages ubetinget fængsel for sex i kirker. Et par på henholdsvis 30 og 35 år er blevet idømt 60 dages ubetinget fængsel for at have dyrket sex i 5 kirker i Nordsjælland sidste vinter. Efter akten på alteret har parret også smidt rundt med soja, aske og tapetlister og har i den forbindelse ødelagt for 40.000 kroner inventar. Parret har nu bedt om 2 ugers betænkningstid til at overveje, om sagen skal ankes. Det er særligt manden i parret, der mener, at nogle af anklagerne var opdigtet. Vi har sgu ikke smidt rundt med tapetklister, hvorfor i alverden skulle vi dog? Nej, vi tager bare dommen, bare lad det ligge. Den kontroversielle folkekirkepræst Poul Joachim Stender, der har advokeret for at bringe sandheden og seksualiteten tilbage i protestantismen, er begejstret for, at det nu ser ud som om, at flere tager Jesus med ind i sexlivet. Det er da dejligt at se. Selvfølgelig er det da lidt irriterende som præst at komme på arbejde søndag formiddag og sætte hånden lige ned i en ordentlig klat tapetklister, så det kunne godt lige have tørret op efter sig, men ellers synes jeg, at det er fint, at danskerne endelig er begyndt at bruge den danske folkekirke til noget, afslutter han til den korte radioavis. Ja, Hassan lykkelig over at være centersøgende anden generationsindvandrer. Efter at være gået ind i politik sammen med resten af landets kendtiser, priser den unge digter sig nu lykkelig over at have det ophav og politiske ståsted, som han har. Jeg kan tage mig præcis, som det passer mig, og applausen fra politikensegmentet bliver bare højere. Tænk, hvis jeg havde været hvid og højorienteret, griner den unge lyrikredaktør på Gyldendal og folketingskandidat for Nationalpartiet. Jeg kan både kalde Henrik Dahl for et højorienteret svin og sige, at Pia Kærsgaard har suttet min pik, uden at Bo Lidegaard nævner det med så meget som en bisækning, hvis jeg bare gør det med nok bogstavrim og en god jampe. Det er sgu skønt, siger digteren til den korte radioavis. Formanden for Liberal Alliances Ungdom, Alex Vanopslagh,
forsøgte i et kodet øjeblik at efterligne Yahya Hassan med en Facebook-opdatering, hvor han antydede, at Rosa Lund havde givet ham et blowjob, men han blev med det samme af venstrefløjen stemplet som et sexistisk svin. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Jeg er jo ikke digter, siger han til den korte radioavis. Staten indsamler data om dig for at blive genvalgt. Politikerne står i disse dage på skuldrene af hinanden for at overbevise vælgerne om, at de ikke er i gang med at føre valgkamp, og det er jo som bekendt et sikkert tegn på, at de er i gang med at føre valgkamp. Men denne gang er valget for alvor ført ind i EDB-alderen. De politiske partier bruger nemlig alt den af staten indsamlede data til at kapre vælgerne. Og det er en helt ny tendens i tiden, siger livsstilsekspert Henrik Byager. Det er en imponerende cirkelslutning. Staten sanktionerer dataindsamling om danskerne, giver den gratis videre til analyseinstitutter, og så køber den analyserede data tilbage for at bruge den til at blive genvalgt. Det er slangen, der æder sin egen hale, siger han til den korte radioavis. Og det kan måske være svært at gennemskue for den almindelige dansker, men det skal man ifølge formanden for Venstre, Lars Løkke Rasmussen, ikke bekymre sig om. Danskerne skal bare vide, at de er til for staten og ikke omvendt, konkluderer han. Det var den korte radioavis med Kirsten Birke Schøtzgrads Hørsholm. Sådan, Kirsten. Skal vi kaste os ud i et lille eksperiment? Du er så der løs. Jeg siger bare, jeg ved, jeg er ret. Hvis jeg nu ringer til Christian Thulesen Dahl nu, formanden. Ja. Tager han så telefonen. Du vil prøve. Skal vi prøve? Sissel, kan du ringe op til Christian Thulesen Dahl? Du tager den. Jeg sidder her og venter. Jeg ser bare, hvad der sker. Men vi har jo ikke hans direkte nummer, så vi er jo nødt til at sådan at høre, om vi kan blive stillet igennem. Kom nu bare i gang. Ja. Hvad skal jeg sige, vi skal tale med bare, ham? Du skal bare sige, at du gerne vil tale med ham om, valget. Prøv det. Valget? Find på noget bedre selv, jeg ved det sgu ikke. Hvad sker der? Nå, der er lidt bøvl med. Ej. Altså, men jeg kan jo ikke, man kan jo ikke rigtig sammenligne. Man kan jo ikke ringe til Helle Thorning, for eksempel. Statsminister, nu tager Martin og Nøldes. Ja, goddag. Du taler med Rasmus Broen fra Radio 24/7. Jeg er journalist. Goddag. Goddag. Jeg ringer, fordi jeg vil høre, om jeg kunne komme til at tale med Christian Thulesen Dahl. Han er lige i et lidt længere interview med en kollega, en journalistkollega til dig. Ja. Ikke fra samme kanal. Nej, okay. Men hvis... Er det noget indslag til eftermiddag, eller er det noget... Nej, det er noget med med den her jødiske forretning, der er blevet udsat for hærværk. Ja. Jeg skal bare lige høre hans reaktion på det lynhurtigt. Vil han ringe tilbage til mig, hvis det er muligt? Ja, men der kan altså godt gå et stykke tid, så jeg ved ikke, om det er bedre, at du tager fat i en af vores andre folk, som kunne sige noget om det. Pia Kærsgaard. Ja, men det vil være rigtig godt med Christian Thulesen Dahl, tænker jeg bare. Ja, men der kan nemt gå måske en time, halvanden. Time? Jamen, det er jo ikke noget. Det er jo ikke noget problem. Det er da ret flot. Okay. Men ringer han stensikker tilbage til mig, hvis jeg giver dig mit nummer nu? Jamen, det skal jeg jo lige tjekke med ham først. Ja. Og nu sidder han lige inde i lukket, så jeg kan ikke... Nej, okay. Men oddsene for, at han ringer tilbage til mig, hvad vil du sige, at de var? Altså, bare inden for en time, fordi det er bare, jeg skal bare lige vide noget konkret. Ja, inden for en time er det nok ret lave, vil jeg sige. Okay. Det er to timer, hvad bevæger vi os så op på? Jamen, altså, jeg er nødt til lige at tjekke med ham først, og så må jeg lige vende tilbage til dig. Okay, hvis vi bare siger, det er bare, så jeg ved, hvordan jeg skal planlægge min dag, om jeg skal blive herinde, eller hvad. Jeg skal have børn og sådan noget. Okay. Men hvis jeg siger, at resten af dagen, han må ringe, resten af dagen, uanset tidspunkt, han må ringe og vække mig, ringer han så tilbage i dag? Ja, men kan vi ikke sige det på den måde? Jeg tager fat i ham om en time, halvanden time, når han forhåbentlig er færdig, og så finder jeg lige ud af, hvordan det ser ud deromkring. Og så ellers kan du måske have en af de andre i backup, hvis det endelig er. Okay, jamen, det er fint. Jeg forsøger lige noget andet, og så vender jeg tilbage, ikke? Okay, det er super, Rasmus. Okay, super. Hej. Godt. Hej igen. Ja. Det er jo hovedet af slangen. Tror du, vi går for fat i Helle Thorning? Han tilbyder dig at ringe tilbage. Så ring til Socialdemokrat. Og du kunne også få Pia Kjærsgaard. Ja, altså... Ja, han tilbyder dig Pia Kjærsgaard. Ej, det gjorde han ikke. Det gjorde han da. Jo. Hører du ikke efter, hvad manden siger til dig? Han sagde ikke Pia Kjærsgaard. Det gjorde han. Gjorde han det? Ja. Okay.
Så en socialdemokrat. Altså slutter løs. Astrid Krag. Bare... Altså, vi kan jo ikke tage en minister. Der er jo ikke minister, der har tid til at ringe tilbage. Du kan prøve med Astrid Krag. Jeg ved det. Kom nu bare. Kan vi prøve Astrid Krag? Ja. Du har ringet til Astrid Krag. 1-0. Du kan heller ikke lægge en besked, men du kan sende en sms på 61. Ja, 1-0, sagde jeg. Ja. Godt. Jamen, skal vi prøve en anden? Hvad med sådan en Ole Sohn, måske? Var det noget? Du kan prøve. Jeg venter bare. Mm. Jeg drikker en snaps. Det er lidt hoste. Dette er voicemail tilhørende. Ja, der er stadig ikke hul igennem. Så prøver man DF'er. Prøv en lidt lavere rangerende DF'er. Jamen, jeg vil hellere lige prøve at se, om jeg kan komme igennem til nogle socialdemokrater. Hvad var ham der, hvad hedder han, Leif Lahn, hvad hedder han, Jensen? Ja, jeg skal være ærlig, når jeg kender ikke. Altså, han er i hvert fald ikke særlig højt oppe i her kide. Men hvis jeg kan få fat i ham, så er jeg villig til at give mig på den her. Du har ringet til Leif Lahn. Ah, det var da et trick. Okay, så tager vi fucking... Må jeg bede om nogle spørgsmål? Ja, undskyld. Så tager vi Anna Sina. Hvem? Er der en, der hedder Anna Sina, ikke? Hvad? Ja. Anna Sina? Fra de unge møder? Nej, Anna Sina. Det var et gas. Ja, Anne Sina hedder hun det. Anne. Hun sidder i Folketinget. Hej, du har ringet til Anne. Okay, jeg giver mig. Altså, jeg har heller aldrig nogensinde kunne få færdig en socialdemokrat. Er det det sværeste at få færdig, eller hvad? Det er det allersværeste. Altså, er det også sådan fair. Hvad med Søren Espersen? Søren Espersen? Jamen, det kan vi godt prøve. Prøv at ringe til ham. Jeg synes bare, du skal sige, at det handler om, at du gerne vil se, om du kan komme i kontakt med ham. Så jeg skal ikke... Ja, okay. Jamen, det kan jeg godt. Det er Ulla Osgaard, Dansk Folkeparti. Ja, goddag. Du taler med Rasmus Bruun fra Radio 24/7. Jeg er journalist, og jeg ringer egentlig bare lige for at komme til at tale med Søren Espersen. Ja, men der skulle du lige ringe til hans direkte nummer. Du vil give mig hans direkte nummer? Ja. Okay. Ja. 61 62. Ja. Okay. Tak skal du have. Det er godt. Ja. Hej. Hej. Det udleverer de bare lige hans direkte nummer der? Ja, det gør det. Jeg tror sådan set, at du har fået bevis for, hvad du skal have bevis for, ikke? Jo. Ja. Men jeg kunne godt lige ringe til Søren Espersen. Ja, det må du selv om. Jeg siger bare, at det forholder sig sådan her, og det er derfor, okay, ja, at de er så meget i medierne. Ja, det er fordi, de altid tager deres telefon, og de er altid behjælpsomme og høflige og siger, ja, jeg skal nok hjælpe dig. Og de siger ikke, send en mail. Nej. Som alle andre er begyndt at sige. Okay. Service. Ja, Kirsten. Søren. Goddag, Søren. Du taler med Rasmus Bruun fra Radio 24/7. Goddag. Goddag. Undskyld, jeg lyder lidt forvirret. Det var fordi, jeg ringer egentlig bare lige for at lave en stikprøvekontrol på, om man kan få fat i politikerne.
det kunne du godt. Ja, men jeg kunne ikke få fat i nogen socialdemokrater. Jamen, det kan jeg jo ikke gøre for. Nej. Er der nogen særlig strategi fra Dansk Folkepartis side, der gør, at man altid kan få fat i jer? Det påstår mine kollegaer nemlig. Ja, det er det da i høj grad. Vi pisker vores folketingsmedlemmer til altid at tage telefonen, og kan de ikke så ringe tilbage med det samme. Det er sådan, det får de sådan ind fra starten, og det har jeg altid gjort. Jeg var jo pressechef før, ja, ved folketingsmedlemmer, og det har selv været journalist i 25 år, og ved, hvor irriterende det er. Så det har vi gjort ufatteligt meget ud af. Jamen, hvad så, hvis I sidder til møde eller sådan noget, så løber I så ud? Er I sådan nogen, der sidder og kigger på mobiltelefonerne hele tiden? Nej, det gør vi selvfølgelig ikke, når vi er til møde, men så selv ringer vi tilbage, hvis der bliver lagt en besked. Mm. Nå, okay, jamen tak skal du have, Søren. Det var bare lige det, jeg skulle høre. Undskyld for styrelsen. Hej. Det gør ikke spor, hej. Hej. Ja, det må jeg sgu... Hvorfor vil Socialdemokraterne ikke kontaktes? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Hvorfor vil man ikke kontaktes af pressen, hvis man er politiker? Jeg forstår det. Mm. De er altid behjælpsomme og høflige, og derfor får de meget omtale, okay, og de kommer altid... Du hører altid en kommentar fra Dansk Folkeparti. Men jeg hørte lige i nyhederne i morges. Det kan måske vinkles på det. Altså, at alle partierne, de bruger enormt mange penge på at lave det her direct marketing. Ja. Hvor de laver sådan nogle analyser af... Ja, ja tak. Jeg har lige skrevet en nyhed om det. Ja. Men det gør Dansk Folkeparti jo ikke. Nej, de siger i hvert fald, at de ikke gør det. Men jeg tror faktisk på, at de ikke gør det. Det viser sig jo også, at man ikke kan bruge det til en skid. Ikke? Man kan bare tage telefonen. Du kan bare tage din telefon. Så Dansk Folkeparti sparer... Sparer millioner på at tage deres telefon. Sådan er det. Skal vi lave en nyhed på det her, eller hvad? Altså, jeg har ikke tid til at skrive den nu, for jeg skal i luften lige om lidt med nyhedsudsendelser. Jamen, tiden er fløjet. Ja, men så lad os gå på. Vi gemmer den til i morgen, så. Vi går på om et minut, men lad os, du kan skrive den efter arbejde i dag, måske. Jamen, jeg skal ud og køre bil. Jeg skal tage kørekort. Nej, nu må du simpelthen holde op. Hvordan skal jeg? Jeg er jo gerne med at tage kørekort, Kirsten. Det du kunne have taget den, da du var ung, ligesom alle andre normalt begavede mennesker har gjort. Ja, men... En mand, der ikke kan køre en bil. Nej. Hvad er Tror du, Søren Pind ikke kan køre en bil? Han kan køre en bil, det kan jeg lort for. Har du nogensinde set ham køre en bil? Han bliver transporteret rundt i... Ja, bare fordi han har haft chauffør i perioder af sit liv, så betyder det jo ikke, at han ikke kan køre en bil. Nå. Mm. Shin, fremragende arbejde. Tak. Men det sjove er, at Søren Espersen siger jo, at de har en strategi. Det siger Thulesen Dahl jo, de gør. Ja, der er noget der. Mystisk. Jeg bruger lige snuden en gang. Er der noget her lunken ved det her? Noget rådent? Nej, jeg tror det ikke. Lad os bare køre. Okay, klar, parat, skarp. Og nu, live fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hasholm. Nationalpartiet bestiller 800 vandpiber. Det er snart folkemødetid på Bornholm, og i den forbindelse er det nye Mangfoldighedsparti i gang med at gøre klar til at kunne byde gæster indenfor i deres beduintelt på Klæbøen. Det bliver skide hyggeligt i vores telt. Vi har bestilt 800 vandpiber og nogle super billige imiterede lædersofaer. Der kommer også til at være nogle mælkekasser, som man kan sidde på og nyde sin prinscigaret, lover formanden for det nystiftede parti, der ligesom alle de andre ledende medlemmer er en mand med mellemøstlig baggrund. Det er vigtigt med mangfoldigheden, så hvis man ellers kan indordne sig i vores telt og tage skoene af, så glæder vi os meget til at byde folk velkommen til folkemødet, uddyber han til den korte radioavis. Og bare rolig, hvis man kommer til at kede sig, så installerer vi et lille 12-tommers billedrørsfjernsyn i hjørnet af vores telt, hvor vi kommer til at vise en 18 timer lang Bollywood-film, skynder han sig at tilføje. Socialdemokratiet glæder sig over eksplosion i demenstilfælde. Nye tal fra National Videnscenter for Demens viser, at antallet af personer, der får konstateret demens, er voldsomt stigende. For eksempel var det i år 2.275 mennesker, der døde af demens. Det tal var i 2013 steget til 3.411, siger lederen af centret Gunhild Vandemar. Der er også gør opmærksom på, at hvis der ikke findes en kur snart, vil antallet af danskere med demens være 165.000 i 2040. I dag er tallet 90.000. Men intet er så skidt, at det ikke er godt for noget, siger Helle Thorning-Schmidt til den korte radioavis. Jeg spår Socialdemokratiet en lysende fremtid.
Altså allerede med 90.000 demente har de fleste danskere glemt mange af vores over 100 løftebrud. Og vi står derfor stadig stærkt i meningsmålingerne. Tænk, hvad vi kunne have slippet af sted med, hvis der var 165.000 demente, afslutter hun til den korte radioavis. Det er nu ikke kun Socialdemokratiet, der klæder sig over nyheden. Også Venstres Troels Lund Poulsen hilser udviklingen velkommen. Måske allerede om 5 år har folk glemt, at jeg er en gemen løgnhals, siger han til den korte radioavis. Brian Mikkelsen langer ud efter Socialdemokratiet og de radikale. Aldrig mere et 9. april, hvor SR svigtede Danmark, sådan skriver Brian Mikkelsen i dag på sin Facebook-profil, og klander dermed Socialdemokratiet og Venstre og det radikale Venstre for ikke at have været lige så fascistisk anlagt, som konservativ ungdom for eksempel var op til 2. verdenskrig. Brian Mikkelsen bruger den kontroversielle udmelding som springpart til at forsvare de konservatives formand Søren Pape Poulsens forslag om, at vi bruger 1 milliard ekstra på forsvaret. Brian Mikkelsen mener sagtens, at 75 år gammel politik kan bruges i nutidens valgkamp. Det kan man da godt, men jeg gider ikke, at nogen bruger den der kulturkanon-historie på mig. Det er fej hold, udtaler Brian Mikkelsen knastør. Utroligt, men sandt. Historie om hunden, der ligger i tobaksforretningen i Japan, bliver til nyhed på BT's hjemmeside. Du tror, det er løgn, men det faktum, at en hund af racen Shiba Inu ligger i vinduet i en lille tobaksforretning i Japan, er blevet til en nyhedshistorie på BT.dk. Hunden er i artiklen blevet gjort til bestyrer af butikken, som den driver sammen med ejeren, selvom hunden bare ligger i vinduet. Og det er ifølge BT's chefredaktør helt normalt tabloid i journalistik. Ja, vi kunne godt have lavet en artikel om, at staten stjæler vores persondata, eller at skat opererer som var de en selvstændig styrelse uden for landets lov og ret. Men vi vurderede, at det danskerne virkelig havde brug for, var at vide, at en tobaksforretning i Japan var blevet populær, fordi der ligger en hund i vinduet, siger Flemming Fjeldgaard til den korte radioavis. Du kan se den utrolige journalistik på den korte radioavises Facebook-side. Det var den korte radioavis med Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm. Sådan, Kirsten. Det klarer jeg da meget godt. Den der video med hunden der, den ligger ikke lige på Facebook nu. Sissel! Kom så i omdrejninger! Altså, helt ærligt. Hvad laver hun derude? Ja. Der er noget med lydniveauerne. Der ja, det er der. Prøv lige at komme herover til computeren, så skal du se den her sang. En sang? Ja. Kender du den? Ja. Kender du den? Det er Tom Jones. Kender du den sang? Jeg kender den godt. En erotisk sang, ikke? Ja, den handler om en kvinde i hvert fald. Oh. Ja. Den rammer altså mig. Jeg synes, han er lidt en flødebolle. Ej, er du så færdig? Hvem tror du, den handler om? Hvem den handler om? Hvem tror du, den sang handler om? Det synger han der. Prøv lige at skrue op. Det siger det som sig selv. Den handler om mig. Den handler om dig? Den handler om mig, den sang. Hvorfor skulle det... Ej, Kirsten, nogle gange så er du altså en lille bitte smule set op. Jeg mødte Tom Jones. Du har mødt Tom Jones? Tilbage i 68. Ja. Ganske ung pige. Ja. Og han blev smags forelsket i mig. Så hvorfor hedder sangen... Fordi Kirsten Birgit passer jo ikke særlig godt til en enkelt sang, hvor det koster bøkket. Det kan du godt høre. Og værtsefødderne er det heller ikke. My Cosmo Burgess. Det går ikke. Så det har han lavet om til det, Leila. Men hvor ved du I så fra, det er dig? I walked past her window light. Ikke sandt? Ja. Han gik forbi mit vindue. På Dalgas Boulevard? Nej, dengang boede jeg jo ikke ude på Dalgas Boulevard. Nå. Jeg boede i Vestermoldgade. Og der kom han gående forbi, og så han mig i vinduet. Og så kaldte han mig ned. Han er en charmetrol. Det er han altså. En minearbejder, ja, som jo begyndte at synge, og han var stærk. Det kan jeg fortælle dig. Nå. Stærk mand. Ja. Men der skete ikke mere. Ja, holdt ham hen. Nå. Det skulle jeg ikke nyde noget af. Nej, jeg ved godt. Han var en trusetyver, det er han stadig. Men fordi han er gået for... Og jeg skulle ikke være en af hans erobringer. Nej. Men jeg kan da ikke lade være med at smile lidt, når jeg hører den sang. Det kan jeg ikke. Så den er simpelthen til dig? Det er den. Det er Leila af Kirsten Birgit. Ja. Det er Leila af Kirsten Birgit. Kirsten Birgit. Du har mange gode... Jeg har oplevet meget. Ja, det må jeg sige. Det er derfor, jeg flyver frit i min drøm. Ja. Og ikke er lukket inde i et fuglebo, eller hvad det er, du er. Det dine er, tænder det falder der, ud, er, og, mange og du er ikke i stand til at trykke telefonnummer ind på telefonen og alt muligt, eller hvad det er. det jeg er fri, der, fri som fuglen.
der er mange mennesker, der har den slags drømme, tror jeg. Utilstrækkelighedsdrømme hedder det. Nej, det er bare drømme, tror jeg. Nej, det er det ikke. Det kan jeg love dig for, at det ikke er. Det er fordi, du ikke føler, du har noget ved, og du ikke kan, og du ikke dur til noget. Men det skal jeg nok få gjort noget ved. Ja. Bare et år mere med mig, så kommer du til at flyve rundt i Himalaya i din drømme. Det lover jeg dig. Det vil jeg glæde mig til. Nu skal jeg altså ud og lære at køre bil i første omgang. Nå ja, det kan være du. Det kan du også en gang i din drøm. Så lover jeg, at du kan finde ud af at køre en bil. Mm.